køre tom vaskemaskinen. Så skal vi have det i centrifugen. Og lige at få det ekstra vand slynget ud. Det skal altid være nederst. Hvordan er det med den her centrifuge her, Villas? Kan man fejlpakke den? Stopper den automatisk, eller nej, hvordan er det? Nej, det gør den ikke. Så den kører bare videre? Ja, den kører bare videre. Den er helt ligeglad. Okay. Jeg ved faktisk ikke, om sådan nogle her lige stopper selv ved fejlpakning, men det tror jeg godt nok ikke, de gør, hvis de er gamle. Har du set? Har Lasse prøvet den? Nej, ikke endnu. Nå. Han har overhovedet ikke set min kommentar endnu. Lasse, det skal du have gjort. Har han ikke været heroppe? Jo, da det var anderledes var skridt, men ikke nu, når det ser sådan her ud. Nå, men det er da en udfordring til ham. Det er det. Så lægger man bare tøjet hele vejen rundt i kanten, så vægten bliver fordelt hele vejen rundt i maskinen. Yep. Det er jo helt vildt vigtigt. Nu lægger vi lige tøjet ordentligt her rundt i maskinen. Se hvordan jeg lægger det hele vejen rundt i kanten. Ja, det ser fint ud. Man kan godt se, at det tager tid at pakke dem. Centrifuger. Yes. Kan jeg lige lægge det der? Men du er jo også meget omhyggelig. Det er meget vigtigt at pakke centrifugen ordentligt. Pakke den stille og roligt. Hvor er det? Der er brug for lidt tøj lige der. Er der andre steder, der er sådan ikke særlig godt? Nej, det ser fint ud. Nu ved jeg bare lige lægger ned ja, i. Ja, den kan du bare stoppe i. Ej, det stopper mig ikke bare lige i. Åh, nå. Så er der lige en klud tilbage. Sådan er. Jeg må hellere lige lægge den her. Eller herover. Herover. Godt. Lukker jeg? Yes. Og så siger vi lige hej hej, og så kommer vi penge i. Ja. Og filmer. Og filmer. Hej hej. Hej hej.